Jamen hygge halløjsovs, og i dag der skal jeg simpelthen tune noget. Så jeg ved, jeg skal tune en Insurgent, inden den ikke længere på tilbud. Men det tror jeg også godt, jeg har tid til. Hvis jeg ikke gør det i dag, så skal jeg bare gøre det på onsdag. Så jeg tror, jeg venter med det på onsdag. Jeg ved, at jeg bliver skuffet, hvis jeg ikke gør det overhovedet i hvert fald. Så vi har vist, at der også... Lad mig lige se tilbuden, dem har jeg faktisk ikke tjekket. Der var på denne der. Så der er en Insurgent Pickup, og der er den almindelige Insurgent. Det kan også være, at jeg bare køber den. Hvis der ikke er nogen tilbud på andre ting, jeg ikke har, kan det godt være, at jeg køber dem. Ej, der er også en bil, der er gratis. Det kan også være, jeg gerne vil have. Den der har jeg ikke. Så det kan være, det er den, jeg køber. Og... Hvad er der ellers, der er noget der? Casco har jeg heller ikke. Så vidt jeg ved. Det er ret sikkert, jeg ikke har. Det var den for Heist. Jeg har en... Nej, det er ikke... Der er en anden, den hedder Mamba, der ligner lidt. Men det er Mamba'en, jeg har, og ikke Cascoen. Lad os lige se. Warstock, det er lidt dumt at gå ind og kigge der igen. Rena War, er der noget? Nej, det er der ikke. Litas Travel. Jeg plejer altså at købe, hvis der er nogle Pegasus-køretøj, dem kan jeg alligevel ikke tune. Så tror jeg, det her er et sted, der er sådan en Tropos Rally. Tænker jeg næsten lige så godt. Var den ikke på tilbud, eller er det bare mig, der har lort i hovedet? Jo, der. Jeg ved ikke, ja, det er ikke en bil, jeg havde købt ellers. Jeg tror bare, jeg køber den, og så hvis jeg en anden mærkelig årsag en dag er broke, så... Bare for at have den. Jeg tror ikke, jeg gider tune den lige nu. I kan jo skrive, hvis I synes, jeg skal tune den. Hvor jeg plejer at stille dem. Det er vist i min Arena Natklub B2. Faktisk tænker mig at stille nogle andre køretøjer her, men i første omgang, så stiller den bare der. Nå, så tænker jeg, tror, jeg køber den her Cheetah Classic. Den har jeg ikke. Det er sådan, ja. Og så køber jeg snart. Ja, jeg køber sådan lidt, når der ikke er noget der på tilbud, så tager jeg lidt i rækkefølge her. Jeg mangler den, jeg mangler den, jeg mangler den, jeg mangler den. Og den. Og sådan lidt af hvert. Vi tager det, som det kommer. Køber jeg den her. Køber den i orange. Og så har jeg jo en garage. Jeg stiller alle de her i. Det er min office garage 1. Så tror faktisk, der er en, der siger, at jeg skal købe en Insurgent. I sådan en kat, der skriver, at jeg skulle join om. Man kan ikke høre det længere, men man kan se, hvad folk skriver. Så jeg håber ikke, at de skriver, ah, hoppe bare ud i min adresse. Nej. Også bare gør mig ikke forstyrret. Det er det for dårligt til. Jeg tænker faktisk, at jeg kunne lige ringe. Jeg har stadig en sidste bil, som er sådan gammel, som jeg ikke har i min office garage. Det kan jeg lige køre ned. Det er vist nok i North Conger Avenue. Så den her, tror jeg, den her. Yep. Jeg synes faktisk, den er pæn, den her. Jeg ved ikke, om han gider at komme med. Giv mig lige 3 sekunder. Fanden er det ham, der laver? Wow. Nej, det må han sætte om. Og der røg døren af. Nu er det desværre også for mørkt til at kunne lave nogle thumbnails. Det skal man gerne gøre mellem kl. 8 og kl. 16. Det er sådan... Ellers er belysning dårlig. Og man kan ikke engang gøre det inde i Overfælds garage. Der er der også virkelig dårlig belysning. Ej, men som sagt, de må lige sige, hvis I synes, jeg skal køtune den der Tropos halløj, som jeg fik gratis, fordi jeg stik. Ja, yeah, jeg er lidt ligeglad. Jeg er næsten heller tunet noget andet. Men hvis folk vil se det, så er jeg med på det. Så trods alt gratis. Nå, lad os se. Cheetah Classic. Jeg ved ikke, om det skal forestille en Lamborghini... Nej, hvad hedder det? Ferrari? Eller hvad? Jeg tror ikke, at det er en F40. Så synes jeg, den er sådan lidt for blød til. Lige prøve at kigge, hvordan det ser ud for at samle en. Jeg tænker, at det her, det må være F40'en, ikke? Nej, jo, den her tror jeg faktisk ikke helt sikker. Den har jeg faktisk heller ikke. Jeg kan faktisk ikke huske, hvilken en. Der er en af de her classics, jeg har. En Furnace Classic? Ej, det skal jeg lige hurtigt vide her. 2 sekunder. Klipper jeg lige ud der. Ej, det var en Furnace Classic, okay. Det er lige før, jeg skulle sådan, når den er ved at være fuld, den her, jeg skulle aldersopdele bilerne. Det kunne faktisk se pænt ud, tror jeg. Stille dem sin rækkefølge efter det. Nå, lad os se. 20 ting, det var mere, end man plejer. Så det er smukt. Se, bombers. Det er faktisk ret typisk, de her gamle biler, man kan tune dem en del. Jeg ved ikke, om jeg lige vil lave farverne først, fordi jeg kunne godt forestille mig, at det bliver praktisk. Jeg skal lige starte med at se livery. Det kan være, at der er et livery. Men er der overhovedet livery? Det er der faktisk ingen gang. Det havde jeg faktisk rimelig kraftigt regnet med. Det gør ikke noget, for min skyld. Det er helt fint. Hvis det skal forestille at være en Ferrari, hvilket jeg tror det er, så ved jeg ikke, om vi skal overlave bare at lave den rød. Jeg tror næsten ikke, jeg har nogle af de her klassiske biler i rød. Jeg kan ikke huske, hvad den sidste, jeg lavede, var. Det var vist sådan en arena, hvor jeg lavede blå, så det ville faktisk være fint at lave noget rødt. Hvis jeg ikke, om vi bare skal bruge almindelig red, den har jeg ikke brugt sådan rimelig længe. Den er sådan lidt kedelig måske. Måske bare Torino Red så. Ej, vi laver almindelig red, fordi den er sådan lidt gammel. Den skal ikke være alt for shiny, den her. Så ved jeg ikke, om vi bare laver den her sort, om den også skal være rød. Det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg synes er pænt. Det her, det synes jeg, det ser... I første omgang, så prøver jeg at lave det sort som second. Og trim kan vi så vist godt lave rød. Den ser spøjs ud indeni. Det er sådan, det tror jeg er et unikt design, det der. Det har jeg ikke noget imod. Okay,
Så går vi op igen. Spray bombers. Spændende. Lygterne ændrer sig lidt. Så kan vi lave sådan her. Rear bomber, den kan være stock secondary. Det synes jeg egentlig ikke passer så godt ind. Og engine tunes, den skal selvfølgelig være max op. Og så engine block, den er sjældent. Man kan ikke rigtig se den. Så lad os lave den sort. Og så udstødning, tror jeg, ikke så glad for det der titan der. Så vi laver sådan her. Fenders. Det kan jeg næsten bedre lide, det der. Skal det være sådan en, nej, det ser også dumt ud. Bare være sådan her. Vented rear fender. Så kan vi ændre lidt her. En pæne udgør, ikke? Ja, det ved jeg ikke, om det gør. Jo, fuck det. Horn. Jeg er lidt ligeglad. Lys. Det synes jeg ikke, man skal ændre på gamle biler. Lille plate. Der kan vi til gengæld godt skrive hoppe på. Respray. Så skal jeg lige overveje til sidst, at man også skal... det synes jeg ikke gider have. Det skulle ellers godt se okay ud. Jeg kan godt lide, at der står grotte på siden. Lige nu er den sort. Skal vi så lave den... Bare lave den rød. Spoiler. Nu gør det en forskel ved traction. Det er noget, jeg havde spurgt mig selv om de sidste par gange, om det faktisk gør en forskel. Nu gør det. Jeg er helt stolt. Det ser faktisk fedt nok ud, at man kan se motoren sådan der. Det har jeg lyst til. Det synes jeg, det ser smukt ud. Og sådan noget transmission. Det er pænt dyrt, men det er ikke, fordi jeg ikke har rød, vil jeg sige. Hjulene. Jeg kan faktisk godt lide de der, men vi kan godt lide at lave dem skudsikre og rød tegsmuk. Det er måske lige grov nok. Og så kunne jeg forestille mig, hvis du laver det her. Ej, det bliver faktisk ikke rødt. Det er, hvis sådan mest mørkt. Jeg synes, det er fint, man ikke kan se lidt ind. Så skal jeg lige have en sidste lille beslutning om, at... Nej, ikke det der. Det her. Om den skal være rød. For en gang skyld tror jeg, jeg vil have sådan en stribe der. Jeg synes, det er et eller andet sted, der passer det til den her. Så vi siger exit to ground. Godt se det ikke lige nu, jeg laver en thumbnail. Det er Thomas, der er. Ja, han kunne genkende bilen. Om idiot. Nu siger Thomas F40. Er det det? Nu tjekker jeg så lige. Kører jeg lige ind, fordi de blev smadret. Det kunne det faktisk måske godt være, fordi Cheetah ligner lidt F50. Nej. Testarossa. Jeg synes også, den så lidt for blød. Er det ikke det, den hedder? Ej, det var også træls, det der. Det var da røv, jeg sagde, men det er sådan en anden måde, du gør det på. Vehicles. Sådan der. Jeg ved ikke, om vi skulle have Thomas med alligevel. Jeg kom lige til at... Det er fordi, jeg skrev til ham, så når du trykker S i chatten, det bugger lidt. Nå, lad os prøve at se, hvor hurtigt den kan køre. Jeg går ikke ud fra det særlig meget. Trods alt også bare en Sports Classics, men jeg synes, den er pæn nok. Jeg synes faktisk, spoileren til den her, den passer sådan ret godt til sådan med designet og sådan noget. Det er ligesom en del af bilen. Det er det der med nogle af de der store carbon spoiler, nærmest vinger. Det ligner bare et eller andet, som er blevet klistret fast, ikke? Hvor den her, det ligner noget, som sådan... Selve producenten af ting skal være en del af bilen. Ligesom følger designet på en eller anden måde. Og lad os prøve at se, hvor hurtigt den kan køre. Nu har vi selvfølgelig lige en tung Thomas med. Lad os prøve at se. 110, 120. Det er nok der omkring. Kan godt snise op på 130, der ser det ud til. Ja. Yeah. Ja, det er cirka der omkring. 130, det er også forholdsvis hurtigt. Men nu skal jeg lige se. Husk, at jeg stille min cola i køleskabet tidligere i dag. Det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Jeg skulle op prøve tidligere, ikke? Fordi i går, jeg skulle ned og blive testet. Først havde sådan der, min mor set på internettet, at... Altså, jeg bruger Værløs, og så sådan, hvis man skal have en kviktest, så enten så tager du til Farum, eller også så tager du til Ballerup. Der er til synligheden kortere kø i Ballerup. Tager jeg så afsted, og så kan jeg bare sige, når jeg kommer kørende i bil, der står bare 100 meter kø ned ad gaden, og jeg bare siger, nej. Så prøver jeg at køre ind til sådan en lejlighedskompleks og venner og sådan noget. Kører så til Farum. Og sådan på vej derhen, der møder jeg så sådan en gammel dame, der siger, hvis I skal teste, så er der altså meget lang kø, og I bliver nok afvist, fordi jeg står i køen en time, og når jeg lukker om 50 minutter, så er sådan, nå. Måtte jeg så der i morges, inden jeg gik i skole, stå og vente på at kunne blive testet. Fik heldigvis ikke engang fravær, så det var smukt. Jeg kom lige 20 minutter for sent. Men jeg fandt en blå kult, jeg har jo ikke fået nogen blå kult sådan der siden 2020. Var jeg lige Fakta, så havde jeg lige 10 tilbage, så købte jeg lige 2 eller sådan noget. Kraftede med noget røger, mand. Nå, men I kan jo bedømme fra 1 til 10, fordi det er også fordi, man kan se den sygt nemt her, klokken 3 om der er ikke engang. Det kan godt være, at jeg laver en thumbnail senere, da jeg gider ikke rende rundt i 20 minutter, før det bliver lyst. Og så nogen siger, jamen du skal bare skifte server. Ej, det kan man desværre ikke. Det kan godt være, man kan på nogle kontroller, men det er ikke sådan, det virker på PC. Fordi hver gang jeg skifter server, så er det samme tidspunkt. Sådan er det i hvert fald for mig, de gange jeg har prøvet at gøre det. Okay, der er også nogle missioner, du kan joine, hvis det endelig var, men det havde virket travlt. Nå, men ellers der smutter jeg nu her, så I må hygge jer, og så kommer der heist i morgen. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor langt den video bliver, for jeg har ikke redigeret den endnu. Kan lige før, jeg skal gøre det nu her, efter jeg har redigeret den her. Men den er pænt lang, så
find nogle popcorn og gør jeg klar til i morgen. Nej, men ellers der smutter jeg nu, så I må hygge jer, ellers der siger hi hi og sådan noget der, og det kan ikke finde mig.